Hej YouTube. Velkommen til ny Let's Play på min channel. Ja, I tænker nok, fuck det er cinema. Fuck det er cinema. Fuck my wish. Ja. Jeg laver intro normalt på min kanal, og jeg tænkte, hvor fanden skulle der ikke kunne komme mange til? Altså, prøv lige. Fuck it. Okay. Yes, og jeg er 10 om 2 dage, og Cleo er 10. Cleo er ham, jeg har lavet kanalen med, og ja. Nå, i dag der spiller jeg en Duration-serie, som hedder Hydrabøl. Min Facebook kommer til at stå med i beskrivelsen, og det er Instagram og sådan en trailer. Synes I love you. Og jeg har mit navn på Minecraft. Jeg løber mig selv i min vens computer. Mit navn på Minecraft. Det er mit navn. Det er hans navn. Nu kommer Cleo ind. Hej. Ja. Det må være godt, for jeg har tid. Det var lige ham, der spurgte, om vi optaget, og så sagde jeg ja. Fordi vi prøvede lige at optage før, hvor det så ikke, min hotkey gik ikke. Min hotkey døde åbenbart ikke, så jeg sætter den lige på F11. Sådan. Følger du med ret op? Hvad? Følger du med ret op? Kan du ikke tage så meget, mand? Oh my god. Åh, for fanden, det er ham. Lige... Oh my god, Cleo. Ja. Du var ved at ranket op. Ja, og jeg laver gratis intro til jer, hvis I har lyst til at få en. Nej. Cleo, du kan ikke finde noget at lave intro. Hvad? Nej. Faktisk ikke så svært. Is it on so hard? Okay. Jeg kigger lige, hvor lang tid jeg har gjort det. 2 minutter. 2 minutter. Overvej lidt at sætte sådan et vækkeur til agtigt. Oh my god, det sætter jeg lige på. Hvor lang tid skal vi op til? 10 minutter. Ja, så sætter jeg lige til min mobil. Skal mig. Ur. Det kan godt være, det bliver lidt over 10. Altså, man har en iPhone 5S. Hvad? Altså, man har en iPhone 5S. Er det? Sejt. Står der bare på med mig? Hvor sidst. Hvad? Hvor sidst. Så laver vi en sparebøs igen. Hvad? Så laver vi en sparebøs. Ikke sådan det. Skal vi lave en sparebøs? Kan vi godt. Jo, få lige blok her. Okay. Nå. Hvor skal den være? Inde i Der er en bræt op. Okay. Så her. Her skal vi have vores. Skulle det ikke være herinde, så kunne vi gemme det et eller andet sted langt under jorden? Nu finder jeg efter det. Nej, det gør han ikke, fordi han ser ikke min video. Skal vi bare gå helt ned under jorden herfra? Nej, det skal bare. Ja. Sådan en kiste. Her, bare her. Nej, men fordi der finder han den. Bare her. Men vi skal lave sådan... Cleo, vil du være med til at lave sådan en hemmelig pickaxe-rum? Du kan ikke spareris. Ja. Jeg skal have spareris i verden. Ja. Der kan vores pengeskab også være. Okay. Hvad? Skal jeg stå nede i spændeskab, så skal bare klæve på ham. Ja. Så det er mange penge fra. Væk. Har vi en fakler? Chris.
Og lukke, når man har Det kan godt være, at den her video bliver måske 13 minutter, fordi at vi havde allerede optaget i 2 minutter, da jeg satte det ud til. Eller 2. Ja. Det er nok. Hey, Dion. Det er også rigtig god ven. Han har givet mig mega mange ting. Lad os se, hvorfor det stadig starter amor på. Oh my god. Jeg kan ikke styre den. Han tror. Skal det ikke bare være her? Så det her det er stort nok. Ja, jeg tænker på det. Ja. Jeg synes, der er noget ovenpå. Ja. Nu skal vi skal lige have en fakta. Det her er hvor sindssygt ting skal være. Jeg skal nok også putte nogen herned. Der skal lige sindssygt ting. Så er det lige fundet. Ja. Har du en til? Nu har du et Invented Sword. Skal vi lægge det der i? Så er det godt. Ikke noget. Jo, okay. Fordi der, vi må ikke tage... vi må spørge, hvis vi vil have noget. Mm. Så er jeg hugget ned. Ej, det gør jeg ikke. Skal jeg have det vilde armor på? Man gør. Er du godt klar på, hvor langt hul det er? Man gør. Skal bruge? Bare nu. Nu er det rigtigt. Man tager ingen fall damage. Det er der. Og her skal det der være. Her skal pickaxen være. Og her skal skoven være. Og Ikke til min pickaxe. så må det godt ligge her i. Ja. Det vil jeg mere have minus 6, så har han brugt flere procent. Men tror jeg. Ja, det har jeg. Vil du have det hele dagen? Ja. Det er jo sådan, ikke? Ja. Jeg skal nok også lidt noget ud af det. Eller kan du så bare sådan en blok der, for at kunne opdage den. Det er først udspillet i andet. Mm. En sko. Var der mere? Ja. Måske. Ja, den var En bukser mig. ja. En bukser mig. Okay, det var så uheldigt. Der er så mange skove. Ja. Der er så mange skove derude. Nej. Det er bare en trappe, jeg skal have. Det er det ikke her. Men Asger må ikke få nogen mistanke om vi har det her nu.
Ja, værsgo. Skal vi mig nummer nu? Det må du godt. Eller skal vi indrette det? Det er godt. Har vi egentlig godt til 10 minutter? Det er lige, ja. Mm-hmm. Men i den her video kommer der ikke til at blive redigeret så meget. Jeg tror faktisk ikke, der kommer til at blive redigeret. Det kan være, der kommer noget tekst ind nogle gange, men ja. Det gør jeg. Glemmer det hele tiden. Der er der mere, jeg egentlig skulle have. Jeg skal have med 3 på det her. Sådan der. Så jeg slet ikke at spise popcorn. Jeg er slet ikke derfor. Jeg prøver lige at se, om jeg kan det her. Ja, det kan det ikke. Cleo, du får åbnet en lidt flot. Ja. Du får åbnet en lidt flot. Hvad nu? Vågne. Nej, jo, vågne. Han vokser håret, eller hvad? Det tror jeg. Jeg ved ikke. Jeg tror faktisk ikke. Ja. Hvad nu? Derfor. Jeg tror, det er så rip pencil. Er det en video? Jeg kan ikke det. Det er rigtigt. Det er sgu da rigtig pencil. Vi skal ud og på P'en næste episode. Jeg har ikke så meget tid til det, så den kommer så igen. Der er 26 sekunder. Og lidt mere. 30 minutter. Jo, der skal det. Så er det til vi ses næste afsnit af Christian Server på PvP. Hej hej.